Ja, men Pia sagde, at vi har taget de her to gutter med, som repræsenterer landet. Gruppen af spillere. Ham helt til venstre, Jakob. Tror jeg, svenskerne godt kan huske i hvert fald. Har været en vigtig faktor for at vinde over Sverige. Og ham ved siden af, han bliver det. Det kan være, det bliver i morgen endda. Who knows? Vi træner. Vi sammenlignes nogle gange med mange forskellige mennesker. På godt og ondt. Nogle gange med dirigenter for et orkester. Hvor man nok kan sige, at dirigenten er jo ham, der skal sørge for, at helheden, musikerne, de holder takten. Men at de samtidig også gør plads til solisten. Mens træneren skal jo sørge for, at spillerne kommer til at harmonere. Såvel strategisk som mennesker. Det er mennesker, vi har med at gøre. Således, at der også bliver plads til individualister. Sådan tror jeg også, svenskerne har det. Således, at vi også har spillere, der ud fra deres egen intuition, kreativitet, forhåbentlig træffer de rette valg. Det er sådan umiddelbart, hvor samlingen så stopper. Det er jo, at dirigenten har det jo lidt nemmere, end vi trænere og vores hold. Det er, at der er garanteret nogen, der vil sørge for, at vi kommer ud af rytme. Og i morgen er det Sverige. Og Sverige er et stærkt hold. Og som jeg sagde, Sverige er også et hold med individualister. Så de vil nok spille på nogle af de samme strenge, som vi nu engang gør. I Norden havde vi jo drømt om, tror jeg, at vi alle sammen kom med til slutrunde. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at de fleste danskere og de fleste svenskere havde håbet på at se begge lande til slutrunde. Og der vil jeg sige herfra i hvert fald, det er så en svensker, der har sørget for, at Island kom med. Og et stort tillykke endnu en gang til Lars, det har han gjort fantastisk godt. Der er mange, der mener måske, at Norge ikke kommer med. Jeg tror stadigvæk, de kommer med. Men vi kommer så ikke begge med. Sådan er det nu engang. Og der er ingen tvivl om, at begge lande, de vil elske at slå hinanden. Og de vil elske at slå hinanden lige nu. Og sådan skal det også være jo. Det handler det her spil om. I så vigtige kampe. Og kvalificere sig i det hele taget. Hvad er det så afgørende i sådan to kampe? Det afgørende kan være, at du spiller så to kampe på så forholdsvis få dage. Og derfor er det vigtigt, at du har en god og en bred trup, fordi der er skader. Og hvis du spiller én kamp, så behøver skader jo ikke umiddelbart at være det, som er den vigtige faktor. Men du spiller to kampe, og hvis du får en bare liden skade, så har du måske problemer med at få spilleren klar til den anden kamp. Det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at vi har fire spillere, som har to gule kort, og svenskerne har to. Det kan også være have en indflydelse selvfølgelig. Og så er der det, som I ikke kan lide at høre, og vi kan heller ikke lide at høre. Men det er det, du må acceptere i sportens verden. Og det så vi jo tydeligt i kampen i går mellem Norge og Ungarn. Skulle Norge have haft et straf, eller skulle de ikke have haft et straf? Tilfældigheder. Og så igen, lad os ikke spekulere så meget i det, fordi det kan vi gøre noget ved alligevel. Så det handler om at gøre noget ved det, som man eventuelt, jeg vil ikke sige, kan kontrollere, for det kan man ikke i en fodboldkamp fuldstændig. Jeg synes, den største risiko i fodbold, den ligger i, hvis man ikke tager risiko. Jeg tror, at det, som vi skal søge, det er, at vi er forudsigelige for hinanden. Men samtidig håber vi, at vi kan finde nøglen til, at vi overfor modstanderne er uforudsigelige. Og det er den bevidstgørelse, som du har brugt de sidste dage til. Og det har garanteret svenskerne også brugt. Jeg snakker om, det to kampe. Og jeg tror, både hold og træner kigger også på, at det er to kampe. Vi har i første omgang kigget på, således at vi har efterladt Kron Daly i København. Han bliver ikke klar til den første kamp, men vi satser på, at han bliver klar til den anden kamp. Så han er blevet i København, bliver behandlet intensivt.
af specialist, frem for at tage ham med herop og lade ham behandle, når vi vidste, at han ikke var klar til kampen alligevel. Og så skal vores behandlere selvfølgelig koncentrere sig om de spillere, som skal være klar til kampen.